vor. Hallo Philipp, tap out then! Skill Robert! Wir müssen Robert! Komm rein, Mann! Hallo Philipp, bleib, Philipp, bleib nur dabei, Philipp! Jetzt geht Info mal! Jetzt geht doch Info mal! Warte, alle wieder Robert! Warte, alle wieder Robert! Warte, alle wieder Robert! Warte, alle wieder Robert! Hallo, bleib wohl, Philipp! Hallo, Robert! Philipp, bleib nur ab, Philipp! Nächste Kampf bei den Elfen, Skyd, Philip! Skyd, Nester! Næste kamp på bane 2 er sidste bakkeplan i række lys. Nester, Philip, kom nu efter bolden og Otto! Philip! Kom nu efter bolden dernede! Godt, Nester! Så når du fremad, Lester. Det er godt, Lester. Philip, tag den bold. Kom nu, Philip. I var simpelthen så gode, så de synes, I skulle have en medalje. Ja, men der er kun tre. En til Otto. Kan I lige klappe af Otto? Så klapper vi af Nester. Så klapper vi godt. Så klapper vi af Philip. Så klapper vi af Andreas. Og vi klapper af Philip. Rigtig godt, drenge. Ja, vi skal lige have et holdbillede. Prøv lige at se pølsemad. Pølsemad! Det er virkelig godt spillet. Det er godt. Åh, jeg kan godt lide det. Ja, det tænker jeg nok jo. Det er jo en lækker kylling, du mere. Er den lækker? Jeg var glad for, at jeg valgte. Det er velfortjent. Jeg vil lige filme din medalje.